Jeg står her med Ole med Morten Grubbe, som er angriber for OB. Hvordan var din karriere i udlandet? Min karriere i udlandet har været rundt lidt forskellige steder, men generelt så har den været fin, synes jeg. Jeg synes, jeg har fået meget ud af det, og jeg har haft nogle gode år i udlandet, hvor jeg har lært en masse, både fodboldmæssigt og også personligt. Hvordan er det at vende tilbage til Danmark? Jamen, det er dejligt. Det er altid. Danmark er et dejligt land. Så jeg, efter at have boet 7-8 år i udlandet nu, så synes jeg, det var tid til at vende hjem. Så jeg er rigtig glad for at vende hjem, og glad for at være her i OB. Hvad er du selv god til som fodboldspiller? Det ved jeg simpelthen ikke, hvad jeg er god til. Jeg er rimelig okay til at spille med på et hold og spiller. Det er vel en af mine styrker, tror jeg. Jeg tror, jeg er sådan en meget all-round spiller, der kan finde ud af lidt af hvert. Hvem har været den bedste cheftræner? Den bedste cheftræner, jeg har haft. Nu har jeg haft en del forskellige, både i min år i udlandet og i Danmark, men hvis det er en, som vi kender her i Danmark, så er det nok Michael Laudrup. Da jeg spillede i Brøndby, der var han cheftræner, og John Faxe, han var assistenttræner. Og jeg vil sige, det par, de fungerede rigtig godt. Hvis han stod med en Brøndby og en OB-trøje, hvad film ville du så gå din autograf på? Det ville jeg på OB-trøjen. Altså, jeg er OB'er fuldt ud og har skrevet 3 år her, og det er jeg glad for. Og lige i øjeblikket kører vi ikke så godt, men vi håber på, at vi kommer på rette spor igen hurtigt, så vi kan være med og spille med, om det er sjovt. Hvad for nogle klubber holder du med i verden? Det ved jeg ikke. Jeg holder med Barcelona, fordi jeg synes, de spiller fantastisk fodbold. Ellers så er jeg ikke en, der ser rigtig meget fodbold. Men jeg vil sige, Barcelona, de spiller rigtig godt. Og det må være det hold, jeg håber på, der vinder altid. Hvad vil du lave, når din karriere slutter? Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg har læst lidt HD samtidig med, at jeg har spillet fodbold og læser også lidt nu. Så jeg forsøger at forberede mig til den dag, det er slut. Men det er nok svært lige at vide på nuværende tidspunkt, hvad man egentlig skal lave. Det må tiden vise. Jeg forsøger bare at forberede mig til det. Hvornår går de første Superliga-mål? Altså i OB-trøjen? Jamen, det håber jeg da snart, det kommer. Men så skal jeg også spille på banen. Så jeg håber da på, at jeg får noget mere spilletid, og jeg håber også på, at jeg kan score en masse mål. Hvad synes du selv, det går for OB lige for tiden? Det går ikke særlig godt. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi har tabt 3 kampe i træk nu. Så vi er måske ikke helt op selvtillidsmæssigt, men vi håber hurtigt på at være tilbage på sporet igen, så vi kan vinde en masse kampe. Jeg siger tak for interviewet. Det var så let.